Kommer du med noget nyt i posen? Blod, kaos, vold. Så er jeg med, at jeg er kommet forbi Rumble Sports, hvor jeg i dag står sammen med Jonas Tro, som kæmper for vores show den 4. november i Glostrup Idrætspark. Jonas, du går her i Rumble Sports og forbereder til en kamp mod tyske Semeraf Sarli. Hvordan går forberedelserne? De går, som de skal. Der er ikke så meget andet. Du skal møde tyske Semeraf Sarli, som jo har slået Oskar Lang, som jo har slået dig. Hvordan ser du dine muligheder i den her kamp? Jeg ser gode muligheder. Jeg er blevet klogere, og det har jeg tænkt mig at udnytte. De tilskuere, der kommer og ser dig, hvad kan de forvente af kampen for dig? Kommer du med noget nyt i posen? Blod, kaos, vold. Så ligesom kampen i Odense, kommer vi til at se en underholdende kamp, der går tre runder, eller regner du med, at du afslutter den tyske? Jeg afslutter om før det. Der hører de det alle sammen. Jonas Troost er klar til den 4. november i Glostrup Idrætspark, hvor han går endnu en kamp mod tyske Semeraf Sarli. Husk, at I har mulighed for at købe billet på fightticket.dk, og så ses vi i Glostrup den 4. november.